Velkommen. Det jeg lige vil præsentere for jer nu, det er den emnepakke for snuset og sansestimuli, som vi ligesom har prøvet at flykke sammen til borgere med forskellige sanseforstyrrelser eller andet. Så ud fra de erfaringer, vi ligesom har gjort os igennem de sidste år, så noget, der er nemt at få med ind i undervisning, det kan være noget som store Peter, der er et hviletæppe, så det er, at man kører hovedet hen over halsen, og så sidder man med hende eller ligger ned med hende. Storband er en stor krammebamse, der giver en god krammer. Så sådan noget som Emo Relax, som er en musikpude med afstressende sang. Der er noget så simpelt som sådan nogle små sangfugle, som man trykker på dem, så pipper de, som fuglen også lyder i virkeligheden. Det er muligt også for at skabe noget med lydsansen der og høresansen. Så er der kuglekraven, og når man snakker om kugleprodukter, så har vi valgt kraven her, men det kan lige så meget være, hvis man på skolen har en kædevest eller en kuglevest, eller man for eksempel har nogle kuglepuder eller et kugletæppe, som man kan tage og lægge henover, eller kugledyner, så kan man bruge arbejde med det. For at arbejde lidt med lysterapi, så sådan en manuel fiberglow her med 100 er også ret fint at have med, for at så kunne snakke om både hvad man kan gøre taktik med sådan en her, men også hvad lys og lyset gør. Hvis man på skolen har et sansesnuslur, så vil det også være rigtig fint at kunne inddrage det. Det kan være noget som boblerør eller en lysterapi, og måske er en projektor, hvor der spiller noget bølgegang eller et eller andet, så man også bliver stimuleret på den front. Men ja, det er som udgangspunkt vores emnepark. Man kan altid tage andre ting med, sådan noget aromadamper her kunne også være en fin del for ligesom at få lugtesansen.